Nu går vi videre, og nu kommer mazurka-stykket. Med cirkastykket. Nu skal rummet bruges på en anden måde, så nu begynder diagonalerne. Thank you.
Her så vi så den samlede kongelige ballet med Kenneth Greve, Caroline Cavallo, Andrew Bowman og Gitte Lundstrøm foran resten af den kongelige ballet. Og det var etudes store klassiker, eller har landets store klassiker etude. Og det er jo en af de allersværeste balletter overhovedet, Alexander. Hvordan synes du, de klarede det? Jeg synes, det var utrolig dejligt at se, og jeg synes, at det klædte etude at komme på en scene, hvor der var meget plads omkring. Og så synes jeg, at specielt, at det var dejligt at se, at kompagniet er i så god form, at de danser så godt, for jeg synes virkelig, at de var utrolig skarpe. Specielt stangskolen var ekstra, ekstra skarp, og det synes jeg var en fornøjelse at se. Men energien og deres form, synes jeg, er virkelig, virkelig imponerende. Er det en opsætning, som du tror, man vil huske i fremtiden, den her udgave i tide? Det er der slet ingen tvivl om, fordi det er en ballet, som ikke kun er en klassiker i Danmark. Den spiller over hele verden på forskellige balletkompanier, og det er de dygtigste kompanier, der beder om at lave det her. Og du skal også have de bedste dansere for at få lov at lave det her, og lave det med den standard, som vi også ser her. Så det er et meget, meget stort kompani, der skal til, og der skal en meget høj standard til, at det lykkes. Og de får velfortjente store klapsalver. Det er meget fint. Det er tydeligt at mærke, at folk sidder her og stamper i gulvet og er meget, meget entusiastiske. Det er Andrew Bowman. Han er australier. Her har vi danske Kenneth Greve. Og balletmesteren Frank Andersen ser tilfreds ud. Frank ser glad ud. Og her har vi en af ballerinerne, nemlig Gitte Lindstrøm. Afsluttende her ser vi Caroline Cavallo, som er amerikaner, men som har været i den kongelige ballet i mange, mange år. Det, der er så specielt ved etude, er, at den opbygning, den følger en dansers træning helt fra stangskolen, helt op til, at man står på scenen og laver de store